Den internationale vandreudstilling 70 efter 45 har nået sit sidste stop på Banegården Kunst og Kultur i Åbenrå, 11 måneder efter sin første fernisering. Udstillingen er sat op med 70 værker fra 49 udvalgte kunstnere fra hele verden. Udstillingen præsenterer maleri, foto, skulptur, keramik og deo-installation. Værkerne spænder buen vidt fra 2. verdenskrig med holocaust til den aktuelle situation med krig, flugt og følgerne heraf. Og det her gør jeg faktisk, fordi at der er adskillige, som synes, at hun ser så sød. Og lige nu vil jeg lige sige, at vi har lige nu her, lige efterlyst ude i butikken, hvor batterierne er henne i, der er nemlig batterier i henne. Lige nu der ser man jo en sød pige med flætninger, der ser nærmest sådan himmelsk tilbedende ud, ikke? Sådan, den første sne, ja, eller forårsdag. Første skoledag. Og første skoledag, ja. Når der kommer det lille batteri i her med to små røde lammer, så er det et selvmordsbælte, hun har maven. Nej. Det er en selvmordspumpe. Nej. Underforstået, at alt, altså alle kan, man bruger børnesoldater, ja, ikke? Og når bliver de næste gang små selvmordspiger, ja, ikke? I sin, ja, aktuelle sag, ikke? Ja. På langt, man bliver 15 år. Ja. Ja. Hende her, det er barnet. Vi umiddelbart opfatter som sød, når vi kommer ind. Det kan være, hun har sat et eller andet taske på foran på maven, og lige pludselig, ja, så ser man, ja, at det er på bumpebæltet. Ja. Og det er, det synes jeg er netop af den der, ja, krig. Nu bevægede vi os jo faktisk fra grundridset af Auschwitz, men jeg, ja, kan ligesom mærke, at hårene de rejser sig på, ja, hele kroppen af mig, i det, du fortæller det her. Og det, altså, det er jo netop der gør den her udstilling specielt, synes jeg. Stærkt, ja, ikke? Det er stærkt. Ja, det er det. Og når man så siger, at det der lille søde pige, det kan vi jo godt være inde bag om det hele. Der kan sagtens sige, mor jo. Voldført altså, på en eller anden, ja, måde. Ja. Alle har vel elsket deres børn, og er mor et, ja, eller andet, ja, sted, ikke? Der har altid elsket barnet, ja, inde bag, ja, det. Og barnet er stadigvæk også barnet. Ja, ja. Barnet er stadigvæk også barnet. Ja. Så, der er mange ting, ja. Kan du sige lidt om den her udstilling? Hvad kan du sige om det? Ja, udstillingen er jo specielt. Det er en slags mindeudstilling. Det hedder Frimyn Lamt, og det jeg snakkede over ved åbningen, det var jo netop det her med, at der er ikke fred. Vi siger, at vi lever i en fredstid, men det gør vi jo ikke. Der er krig mod tænder, og der er alt uro alt i stedet. Krigen som tema er jo meget fortærsket egentlig. Men jeg synes, at netop her, hvor vi har udskrevet en udstilling, eller udskrevet en konkurrence, en censurat, hvor folk skulle komme ind og sende deres værker ind til bedømmelse, der er kommet fra hele verden, fra Canada, Australien og alle mulige, hvor vi så har siddet og vurderet tre sensorer og blevet enige om det, og det synes vi dækkede begrebet 70 år efter 45. At det dækkede begrebet om krig, og hvordan krig kan fremstilles på mange måder. Krig kan være alverdens mærkelige ting. Altså vi står lige nu her ved et billede, to billeder herinde, som folk udenbart opfattet som dekorative tæpper. Men det er faktisk grundplaner over henholdsvis Auschwitz og Birkenau. Og det er jo det er meget alvorlige sager, ja. Og det er den der måde at se ting på en anden måde. Normalt så kigger vi jo på billeder og kan ikke se, måske hvor døden er rig og de dobbelte. Så selv også hvis man kan få et dekorativt udtryk, hvis man gerne vil dække over, hvad det var. Altså den her udstilling er genereret blandt andet ved fonde og så videre, der giver penge til dem og støtter dem fra forskellige stiftelser og så videre, som meget gerne vil ligesom, viderebringe det her budskab, ja, om
omkring krigen. Og det er tyske stiftelser primært. Udstillingen har været vandreudstilling. Udstillet utrolig mange forskellige steder. Nogle steder meget store, nogle steder meget små. Det her, det er, så vidt jeg ved, første gang alle værkerne er taget ud. Så vi har alle værkerne med på den her problem. Kan du nævne nogle af de forskellige steder? Ja, den har blandt andet været i Slesvig, altså i kirken, domkirken og andre steder. Og det er jo, der lægger man så lidt selvcensur på, måske man ikke viser værker, der er upassende for en kirke, eller som ikke går ind i det sammenhæng. Mindre gallerier og sådan nogle steder, hvor man ikke kan have alle værker. Men her, ja, her har vi mulighed for det. Ja. Og det er vi faktisk rigtig glade for, fordi vi har fået os mulighed for at sende det. Mm-hmm. Og fordi vi har kommet så tidligt i udstillingen. Det har det jo lidt at gøre med. Det har det meget at gøre med, ja. At den er her. Ja. Og så kan vi blive opmærksom. Og jeg synes, det er en udstillingspræs, der er så bred som det her. Thank you.
hvordan publikum har modtaget udstillingen. Der var formentlig mange gæster. Der var rigtig mange gæster til lanceringen, ja. Og folk har virkelig modtaget den meget, meget positivt, forstået jeg. Altså, og så blev de synes, det var meget, meget interessant. Og der har faktisk været nogen til lanceringen, som havde været og set den et andet sted undervejs. Og han var vildt begejstret, når han kom her, fordi nu tog billederne sig helt vildt anderledes. Ja, fordi de var samlet. Ja, fordi de var samlet, ja, og han kan også se i en kontekst, og så er rummet med. Rummet er fantastisk. Rummet her er fantastisk. Ja, det er det, altså, de er som skabt til det her. Også derfor, vi kommer igen og igen. Igen og igen, ja. Var der mange kunstnere til stede? Ja, der var faktisk en del kunstnere. Mest tyskere, ja, og et par enkelte danskere, men en del af dem, der udstiller også, de kommer for eksempel fra Polen eller andre steder i det gamle Østeuropa, og de er selvfølgelig ikke med. Nej. De er forhåbentlig med, forhåbentlig til finisage, som er den sidste dag, hvor vi har udstillet. Der vil der være en del af kunstnere med og på til diskussion. Og det er ikke helt fastlagt endnu, og ikke kommet helt ud endnu. Men vores daglige arbejdsleder dernede, hun vil se ud. Med at se medlemmerne og så videre. Så vi skal lige mangle tilsavn for nogle enkelte af kunstnerne. Ja, og dagspræster og sådan noget her. Så vi lige havde det perfekt på plads. Så, men der var rigtig mange, altså. Man synes jo også, for eksempel, at mange synes, at det der billede, det var utrolig stærkt. Altså det... Ja. Du må godt lide det. Ja, den person, der har malet billedet, det er vedkommendes far, mor og mor. Og der kan man se, hvordan kvinden kigger bagud og væk, altså mod fortiden nærmest, eller sideværds. Drengen ser glad og positiv ud mod fremtiden, og det kan jo egentlig godt på en eller anden måde være også et tema på udstillingen, ikke? Hun ser vel modet ud og lidt skrændt eller lidt bare. Ja, og så lidt beskyttende og omkring barnet og sådan noget, ikke? Så hurtigt kan rejse sig og flygte og gøre et eller andet. Og barnet ser bare nysgerrig glad ud. Ja. Men tusind tak, Elisabeth, fordi at du vil give dig tid både til, hvad kan man sige, det mere formelle omkring udstillingen, så også lige at kommentere nogle af værkerne. Tusind tak. I er velkommen. Tak. Så.